Alting forandres. Så er den lille fyr taget på tur, og den her gang der er jeg taget ind på Østerbro i København, fordi jeg skal snakke med ingen andre end Thomas Holm. Goddag her. Goddag. Godt at se dig. Lige måde. Jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med dig, fordi vi skal jo snakke om dengang du var teenager. Ja. Og jeg kan lægge ud med at sige, Thomas, at dengang jeg var teenager, der voksede jeg op på en lille ø, der hedder Amager. Ja. Med små 180.000 mennesker. Mhm. Det var rimelig hyggeligt. Hvor voksede du op henne? Jeg voksede op i en lille midtjysk provinsby, Kellerup i Midtjylland, med 5.000 mennesker. Ja. Lidt færre. Lidt smule. Hvordan er det at vokse op i en by, hvor det, altså, som er så lille, hvor alle kender hinanden? Er det frustrerende, eller er det fedt? Altså, til et vist punkt har det jo været trygt og hyggeligt, og jeg vil sige, hvis man ligesom nu spillede jeg også fodbold og den slags ting, ikke var særlig god, men jeg gjorde det, så man er ligesom med i det fællesskab. Ja. Men der er jo ikke så mange muligheder. For alting for Thomas, hvordan var du, dengang du var teenager? Jamen, jeg tror sgu egentlig, jeg har været sådan en rimelig fornuftig ung mand. Du ved, var dygtig i skolen og lavede mine lektier sådan nogenlunde. Og spillede også fodbold og tennis og lavede selvfølgelig også musik dengang, ikke? Så jeg var sådan en rimelig nydelig ung mand, vil jeg mene. Nu siger du, at du spiller også musik dengang. Ja. Er du vokset op i musikalsk hjem, eller er det noget, du selv har fundet til? Ja, det er sådan helt klassisk med hjem med klaver, ikke? Ja. Og min far har altid sunget og spillet, og det har min mor også. Så det har jeg fået ind, altså med modersmælken. Det er sådan, at mine forældre har to bånd med mig, da jeg var lille og sådan noget, ikke? Og søg i sang. Skål. Det er det. Ja. Så det har jeg sgu altid gjort. Der er to slags mennesker i den her verden, når du vil godt selv, med dem nu er. Sådan en ungdomsferie til Calella. Calella i Spanien var der, man tog hen dengang. Nu er det jo Bulgarien, ikke? Det var datidens Sunny Beach. Det første, man får at vide, når man kommer derned, det er, lad være med at gå ned på stranden om natten. Fordi der bliver du voldtaget og røvet og tæsket. Du går ned og køber badevinger. Jeg vågner ned på stranden. Om morgenen. Og jeg ved, altså jeg aner ikke, hvad klokken er, ikke? Jeg er helt væk. Altså jeg ligger bare sådan her. Med hovedet ned i sandet. Og tænker, jeg har det ikke specielt godt, altså. Jeg tænker, jeg må hellere prøve at gå hjem af. Finder mit hotel. Det er helt mirakuløst. Lægger mig til at sove. Bliver vækket af mine venner om morgenen. Som da jeg vender mig om, parer mig i fjeset og skraldgriner, ikke? Jeg tænker, hvad fanden skal jeg gå ud og kigge? Jeg har bare sår i hele hovedet. Sår? Sår. Altså, så jeg må være faldet bare sådan ned, ikke? Jeg har trukket ned. Lidt hardcore, det ødelagde lidt den ferie. Ja. Det var ligesom første dag, og så rendte man rundt og skrev huden, ikke? Med sår. Med sår, så man prøver at kigge på piger, man kan ikke finde ud af det i forvejen, man er 15 år og aner ikke, hvad man laver, ikke? Så man sår i hovedet. Jeg tror faktisk, det næste der skete dagen efter byen. Jeg havde helt mit tøj på. Ja, selvfølgelig. Hør. Muligvis, det kan jeg ikke afvise, det tror jeg faktisk ikke, men i hvert fald lyse bukser, hvid t-shirt. Står ude på et toilet, der kommer en stiv spanier ud. Brækker sig ud over mig. Seriøst, han brækker sig ud over mig. Jeg står der i mit hvide tøj. Altså, for jeg havde sår i hovedet i forvejen, ikke? Det var ikke den fedeste tur. Jeg havde ikke behov for at blive brækket på. Det, der var mest lettere, det var faktisk, at jeg kunne huske, at jeg fortalte mine forældre om det, for jeg tænkte, jeg må hellere komme clean med det samme. Ja, ringer jeg fortæller, at jeg er faldet og sår i hovedet. Altså, sårene når ryge af, inden vi kommer hjem, ikke? Det kunne du bare godt have. Hold min kæft om, altså. Du har været en god dreng, Thomas. Ja, ja. Ja, han er fornuftig. Og jeg var jo ligesom der med, at de kunne ikke gøre noget. Nej, nej. Jeg kan nok sove i nat. Jeg venter og drømmer. Jeg tror sgu, at der er noget, der kommer lidt på. Jeg kan ikke mærke mine ben. Mit hoved er tung som en sten. Der er noget, der kommer lidt på. Har du så nogle gode råd, som du gerne vil give videre, som du ligesom har lært af? Altså som du selv har fundet af, det her det er godt, det her det er dumt. Sådan, som du tænker, det kunne være meget rart for dem at vide. Lys tøj i byen. Det skal man lade være med. Ikke helt hvidt tøj. Det er mit klare råd.
Jeg vil også sige, hold jer fra, Sunny Beach. Jeg sidder på mine egne erfaringer. Er det, jeg mener? Altså, det kommer lidt hvad man er til. Det er ikke noget for mig. God råd. Det er mit råd. Thomas, fornøjelse at snakke med dig igen. Du må have fortsat god dag. Lige måde.